og velkommen til den her video. I dag der spiller vi Sharkbite, og vi spiller så toeren i dag. Og ja, jeg spiller sammen med en af mine venner. Han står lige her. Nå, han flygter lige fra mig. Og så ja, vi kommer bare til at spille lidt Sharkbite og håber på at I kommer til at kunne lide det. Og hvis jeg har set alle mine andre videoer, så ved I allerede at jeg giver et shoutout til min ven. Han hedder Trixie, tror jeg han hedder, inde på YouTube. Så gå ind og følg ham. Han har også en rigtig god kanal. Så ja, ham kan I bare gå ind og se. Hvor joiner din båd? Hvor joiner din båd? Sådan der. Jeg joiner din båd. Godt. Ja. Nu dræber den her nu. Sig min gør den. Nej. Ja, yeah, den er meget flot. Hvor hurtigt kan den her båd lige køre? Fast. Åh ja. Kom her. Din dårlige hej. Der. Ned under os. Fuck! Jeg er død. Vi overlevede godt nok i lang tid, må jeg sige. Vi var bare sådan en af de første, der døde. Nej. Og jeg er ved at blive kvalt i et eller andet, jeg ikke ved hvad. Og husk at like og subscribe og abonnere til os begge to. Vi vil sætte virkelig stor pris på det, hvis I gør det. I behøver altså ikke gøre det, vi vil bare gerne sætte stor pris på det. Så hvis I gør det, så mange tusind tak. Jeg har en, ja. Og jeg tror ikke, jeg ramte den en eneste gang. Er det? Det har jeg heller ikke. Ja, jeg tænkte også lige på det. Jeg gør det. Jeg har lige gjort det. Ja. Alle sammen, som I kan se. Nu har jeg en unicorn. Og den er farlig. Hvad? Ja, alt muligt. Så kan I bare skrive ned i kommentarerne, hvad vi skal spille. Og så lægger vi meget gerne nogle videoer op med jeres forslag. Hvis I vil, selvfølgelig. Hvis der er nogen, der kommer til at se den her video. Nej. Ja, det gør jeg også. Og Shark Blaster. Hvad? Jeg er ikke med. Jeg er ikke med. Hvad er det for noget? Det kan jeg ikke lide. Nu er jeg bange. Nu er jeg sur. Nu er jeg bange. Ja, meget flot. Og hvis I gerne gider at se sådan andre spil som Peak og Lethal Company og alle mulige Fortnite og CS, så skal I bare skrive ned i kommentarerne, fordi så lægger vi gerne en video op. Det er også meget sejt. Kæmpe skib.
Ja. Nej, åbenbart ikke. Nej, sikkert. Survive the AI shark. Det skal prøve. Nej! Becomes a shark. Infected. Infected. Please mig, please mig, please mig. 5%. Nej! Hvad? Du fik den. Rolig. Mit hamster smadrer dig. Du kommer bare, du gør. Ja, du kommer bare. Og du går sikkert efter mig først. Det der nede, det er hans navn, hvis I godt vil have en YouTube. Ja, jeg tror, det er sådan lidt svært ikke at vide, hvor vi er henne. Nej, nej. Nej, du spiste lige en. Flere. Nej, der er en, der hoppede ned. Her bliver jeg heroppe for altid nu. Ja, du spiser lige dem alle sammen. Kan man godt skyde den der, eller den der. Jeg bliver hernede. Jeg er glad for, at jeg ikke gik derover. Og ved du, hvem der sagde, at jeg ikke skulle gå derover? Mit hamster. Den hedder faktisk McAllister. Kan vi godt få den der eksplodering til at sådan eksplodere? Så dræber vi ham deroppe. Ja, hvad gør vi her? Døde du? Ja. Yes, man! Hahaha! Haha! Vent vi. Hvor fanden flyver der til let der? Ikke fortæl mig. Jo, du gør. Jo. Nå. Jo, det gør jeg. Vær rolig, jeg når det. Jeg når det. Jeg nåede det. Og så skubber vi ham derned. Hvor er han? Nej, det prøvede jeg lidt. Hvad? Jo, vi skal. The shark has been defeated. Ja. Nej. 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 Du spiste for lidt. Ej. Vi er i Kina.
har 0% for at være. Så fandme til den. Nej. Hvad er det? Join min båd, join min båd. Vi skal med i unicornen. Hvor er du? Nåede du? Nej, du nåede ikke komme med i min båd. Jeg kører unicorn. Åh nej. En anden dum hej. Vi kan ikke få ret. Hvor? Jeg sagde den også godt. Jeg ramte den. Jeg ramte den. Jeg ramte den. Hvorfor er jeg så god til at ramme? Hvad sker der med båden her? Ui, 16 år. Kør nu, kør! Nej. Ja, man! Jeg tror faktisk, det var den, der gjorde mest der. Var jeg ikke den, der gjorde mest? Boom! Det betyder bare, at jeg er mega sindssygt. Egypt, mand! Egypt. Jeg kan køre en ny båd. Jeg kører den her. Nej, jeg spurgte til Flamingo, mand. Ja, jeg spurgte til Flamingoen. Please mig. Jeg har 7%. Nej. Titanic. Meget koster den lige. Hallo, du skal join min unicorn. Har du? Show all boats. Vi kører unicorn. Den er bedst. Felix. Jeg tror måske vi bliver nødt til at stoppe efter den her runde. Jeg er snart ikke med til tilbage. Ja, altså lige nu der spiller vi faktisk toeren. Altså, vi kan også godt spille etteren, hvis I gider at se det. I skal bare lige skrive en kommentar hernede, og så bare lige sige, om I godt vil se. I kan bare nævne alle Roblox-spil, så spiller vi det. Vi lover med hele vores hjerte. Bare nævn et eller andet Roblox, eller Fortnite Game Mode, eller et eller andet, som vi skal prøve at spille. Og så prøver vi det. Og det lover vi med garanti. Ja, vi håber I får en rigtig god dag. Nå. Vi ses alle sammen.